Og det var godt, Henrik. Jeg tænkte slet ikke på. Du skal lige have Manon med også. Ja. Skal vi gøre noget, eller hvad? Kan vi hjælpe dig med noget? Kan vi hjælpe dig med noget? Jeg skal bare læse kalde af. Ja, Det er den der. det er vi glade for. Jamen, det er en god ting. Så skal I komme til at slæbe her om lidt. Hvor tung er det, ved du det? Alt i alt sølle 199 kilo. Tak. Så kan du slå på den, hvis det er nogen med hvide kinder. Har du en til? Rigtig godt, vi. Kan du det? Kan du komme herover? Nå, ja, ja. Nå, I skal ned i kælderen. Ja, ja, det kender vi også. Der er ikke nogen af os, der nok kan lide at flytte de der. Man skal nok lige deles lidt. Du lige så fint. Det er nok en fornuftig idé, mindre vi skal riste lidt ved det siden, ikke? Vi har nok Jeg er ikke lidt glad af for morgen, det. så jeg tror, det er bedst, vi lige får det flyttet. Det er alligevel mange kilo, ikke? Så noget bindværk er. Alle skal have vin. Kan vi ikke lige se en? Jeg kører lige lidt fremad, Ja. hvis du lige passer på. Den unge mand, han også lige passer på. Sådan. Tak. Det er så fint. Her er du fuld sul på det der fine stykke papir. Det har jeg. Du får den der. Og Tak det skal er du have. din sul, den. Hold heller den. Du er nok den bedste nyhed, jeg har fået i lang tid. Det her, jeg har ventet på lang tid. Der er en helt god ting. Ja, det er din, ikke? Nej, det er ikke min. Det er han. Og det er mit. Ja, ja. I har en god weekend. I lige meget. Hun skal lige have lov til at... Vil du pakke op? Ja. Åh! Altså, ja. Ej, det er stort. Ja, det er stort. Ej, det er så stort. Nej, forsiden er blevet grøn. Ja, præcis. Jeg synes, det er skide spændende. Ej. Hold kæft, mand. Hvor er den Hold fin. kæft, det er godt. Den er så fin. Jeg var lettet, det går godt med. Det er mærkeligt, man får alligevel sådan en... Frygt for det hele er, fordi det er farve eller sådan noget, ikke? Eller fordi der står en stavefejl eller Ej. Ej, hvor er det godt med noget. Fedt, fedt, fedt. Det er, have jo dem det, ned. det er jo den gruppe, jeg kigger på, ikke? Mm. Ja, ja, De ja. står i Holland. Ja, ja, ja. Ja. Nå, ja. Hvad står det i, siger du? I formen af Holland. Nå, ja. Hvor fedt. Nå, hvis man lige tager en kasse eller... Ja. Tak. Man kunne jo lige tage en kasse. Nu når vi Og alligevel en er her. heroppe for... Tag den her op for... Der er 15 stykker der. Hvor er det godt, vi kan. Vil du være der? Det lykkes ikke. Ja, det gør jeg. Så må man bare sige, det lykkes ikke. Lad det for, det ikke er nogen fejl på forsiden. Kan du mærke den her fødsel i forhold til den anden? Hvilken en? Den er meget behagelig. Okay.